Ja, nu har vi bevæget os over til en messedebutant, og det er altså ikke Gøltrollen, men det er lidt derhenad. Det er nemlig landsbyen Gøl. Ja. Og hvordan kan det være, at I har valgt at tage en hel landsby med for messe? Jamen, vi har så fed en by, at den skal alle folk, der har viden, at det er et sted at bo og komme til. Men hvordan kan I ligesom få det fortalt på sådan en messe her? Jamen, for det første så har vi jo nogle friske, frejdige mennesker, der står her på standen og egentlig gerne vil snakke med folk. Men ellers så har vi også vi har et lille bord til børnene, så vi egentlig kan få kapret de mennesker derinde med børnefamilier. Børnefamilierne er nogle af dem, vi rigtig gerne vil have over at bo på Gøl. Men det er jo en lidt ny måde, det der med at tage en landsby på messe. Altså, ja. Er det en del af sådan en større strategi, I har, eller hvordan? Ja, det er det. Det er klart, at vi skal have profileret Gøl som et sted, der er rigtig lækkert at bo, og der er ikke ret langt til f.eks. Aalborg. Så det er klart en strategi, vi har. Vi kører rigtig meget. Vi har været blevet interviewet til forskellige radioprogrammer og alle mulige steder. Så vi kører på nu. Nu tager vi lige sådan en lille test. Jeg ved godt, at jeg har ikke fået dig forberedt på det, men en brandtale, der fortæller, hvorfor man skal flytte til Gøl på 15 sekunder. Jamen, Gøl, det er et sted, hvor du kan få passet dine børn. Der er et godt fællesskab. Vi har en fantastisk natur. Og vi står sammen og vil egentlig gerne have, at sådan nogle som børnefamilier som dig kommer over og får en hel masse gode oplevelser. Jamen, det er jo meget fornemt. Hvordan oplever I så, at folk tager imod Gøl på den messe her? At lige nu her, der kan man sige, at det publikum, der er der, det er mere ældre. Og de synes blandt andet, at vores trold der, den er meget sjov, og nogen har også været nede og blevet fotograferet. Ellers så er de egentlig meget interesserede i at finde ud af, hvorfor står vi egentlig her, og vil gerne høre lidt om vores by. Og så har vi selvfølgelig Gøltrollen. Det er jo publikummet i dag, er også rigtig meget dem, der kender Gøltrollene. Har I sådan et mål for, altså når nu vi nærmer os søndagen, hvad I så gerne har fået ud af at være med til forårsmessen? Vi vil gerne have delt alle vores bolcher ud. Vi har en masse bolcher fra Gøl af. Det vil sige, at vi har haft en hel masse mennesker inde omkring og har snakket med dem. Så vil vi gerne have delt en masse visitkort og en masse materiale ud omkring vores by. Vi vil gerne have profileret vores Facebook-gruppe, Gøl en by med liv, hvor vi kan komme, altså hvor folk kan komme ind og så egentlig stille nogle spørgsmål og finde ud af, hvordan er det at bo på Gøl, og hvordan kan jeg egentlig komme dertil og sådan noget. Vi har allerede haft nogle snakker med nogen, der gerne vil høre lidt mere om det. Nu har man jo lagt mærke til, at Gøl er meget offensiv, kan man vel godt kalde det, i sin måde at profilere byen på, altså med jeres banner, med jeres motto, Facebook-sider osv. Ja. Hvordan kan det være, at I gør så meget for at fortælle om jer selv? Jamen, det er fordi, vi har noget, som vi tænker, alle folk egentlig burde være en del af. Vi elsker at bo på Gøl, og det skal andre folk vide. Og så også egentlig at gøre op med nogle af de myter, der nogle gange, eller som er opstået. Altså det med, at der lugter af mink, det gør der også i november. Men det er sådan set også det. Og nogle af de andre myter, som vi har, altså det med, at det er indspist sted og sådan noget, det er, altså, det vil vi gerne ud og dementere. Vi vil ikke have, at folk de har den opfattelse af os. Fordi det er slet ikke sandt i hvert fald.